Hej og velkommen til God Stil TV. I dag vi har snart med accessories før. I dag der kommer det til at handle om noget lidt andet, nemlig duft og personlig pleje. Det kan jo være lidt mærkeligt, fordi duft kan man ikke se, men det er super vigtigt. Vi har fået udviklet vores helt egen produktlinje her. Her er vores parfume. Scent Psyk Eau de Cologne. Scent betyder duft på engelsk. Vi har også lavet en Scent Psyk Eau de Toilet. Ja, som er lidt stærkere. Det der er lidt specielt ved vores produktlinje, det er, at det ikke smager bittert. Hvis man nu har sprøjtet noget på pikken, for den også skal dufte godt. Vi kender det alle sammen. Når du har barberet dine boller, så skal du sprøjte parfume på, fordi det skal dufte lækkert. Så hvis en pige, hvis du har lavet en eller anden dame, og hun slikker på din pik og dine boller, så smager det ikke dårligt for hende. Det smager bare af blomster og frugt. God mad. Udover det, så har vi også vores helt egen wax. Easy Rider Wax. Religionen bag den, det er, at du skal være en Easy Rider. Så derfor så er der sindssygt hold, så dit hår holder hele aftenen, når du trykker den af på diskotek. Ja. Men nu har vi jo lovet, at det hele også skulle handle lidt om kropspleje. For eksempel barberer jeg tit en V-hals. Men nogle gange kan du også godt gå for et macho look, som du Ja. gør lige nu. Og jeg barberer mig i røven. Hvis man har lavet en dame, og du har hvide Bjørn Borg underbukser på, så er der ikke alt muligt klamt i trussen. Jeg har engang også barberet mine armhuler, så jeg slet ikke har nogen hår under armene. Jeg har barberet mine øjenbryn. Jeg har barberet mine ben engang, og mit hoved, så tog jeg sol. Ja, det er også. Det var alt for God Stil TV i dag. Gå ind og subscribe os på YouTube og køb vores produkter.